Diana, du skal lige en smule til styrbord. Træk med din højre hånd. Jeg tager kursen der. Det er nydeligt, det der. Begynder lige noget. Og så skal vi lige rette op lidt til bagbordet. En anden kan til bagbordet. Ja, vi tager den kurs der. Kan du prøve at trykke den større ud, altså sørg for, at overfladet er lodret, når du trykker ud, så hold den lodret, og så ud der, ja. Stort ud. Ja, så skal du ikke vende over ned i vandet i afviklingen.